Kære bowlingklubben Stenhuset. Stort tillykke med de 50 års jubilæum. I har hjemtaget massevis af mesterskaber. I har præsteret rigtig, rigtig godt og været en god ramme omkring bowlingsporten i Aalborg Kommune. Derfor skal jeg have en hilsen fra borgmesterkontoret. Jeg håber, at I de kommende 50 år vil komme til at præstere mindst lige så godt, og I vil være med til at sikre, at bowlingsporten fortsat står rigtig, rigtig stærkt i Aalborg Kommune. Stort tillykke med jubilæet. Congratulations on your 50th birthday. Have a great party. We had a fantastic time when we came to Denmark 2 years ago. We wish we could be back with you. Have a wonderful time. We'll see you soon. Hi everybody in Denmark. Thanks very much for a great time when we came over. We've all enjoyed it. They still talk about it now. I'll hand you over to Alan, who will wish you all the best with us. We're hoping to get something sorted so you can get over to us, and then perhaps we can beat you. All the best. Yeah, great. I mean, what an amazing achievement. 50 years. We've only done half of that, and it seems like a lifetime. Well done. Happy birthday. 50th birthday. And hope to see you soon. Kære Stenhuset, rigtig hjertelig tillykke med 50 års jubilæet den 23. marts. Jeg er rigtig glad for at blive opfordret til at sende jer en hilsen i anledning af jeres jubilæum. For mig har I altid stået som noget nær det mest komplette, man kan forestille sig i forbindelse med en idrætsforening. Ikke mindst jeres fantastiske ungdomsarbejde og det miljø, I har skabt i den forbindelse, er unikt. I har fostret masser af landsholdsspillere, masser af ledere til gavn for dansk bowling. Der er alt mulig grund til at ønske jer tillykke med jubilæet og held og lykke fremover. Hallo Bowlingverein Steenhuset, hallo Per. Ich möchte euch ganz recht herzlich zu eurem 50-jährigen Jubiläum gratulieren. Kennengelernt habe ich euch auf den Osterjugendtagen in Wilhelmshaven in den 90er Jahren, und Per natürlich auch. Gut. Hej Stenhuset. Gratulerer med 50-års jubilæum. Her kommer en sang, som I kan være med på at synge af. Han kommer solgången på vej til himmelen. Guden er chauffør og Jesus kommer til det er så let, for man har løftighet. Ære Gud og Gud og kjør. Vi kaster våre sorger bakom og inn. Og vi ser ikke mer, og vi ser ikke mer. Og vi kaster våre sorger bakom og inn. Og vi ser ikke mer. Vi er så lykkelig, vi er så lykkelig. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Vi er så lykkelig, vi er så lykkelig. Det er jo meget sjovt, at der sidder 4 gutter inde på et pensionat midt i Aalborg og bliver enige om, nu de gives til at bowle. Og det er så 50 år siden, at bowlingsporten kom til Aalborg, og at Stenhuset, klubben, den blev stiftet. Og det er jo nogle flotte resultater, man har opnået, både på mandesiden og på kvindesiden. Godt jubilæum. Hej alle sammen, tillykke med 50 års jubilæ. Jeg håber I får nogle strikes. Jeg vil gerne ønske bowlingklubben Stenhuset hjertelig tillykke med de 50 års jubilæum. De har gjort det fantastisk godt, og en dejlig institution her i Aalborg by. Kæmpe stort tillykke med jubilæet. Det er jo fantastisk at fejre 50 år. Det er utroligt flot. Og jeg har læst og hørt, at de har vundet rigtig meget, så det er jo det er fantastisk. Og jeg håber virkelig, det går jer godt i de næste 50 år også. Hvis I har brug for en lang mand engang, der kommer og kaster nogle kugler, så må I sige til. Jeg kan i hvert fald score omkring 90 point, så det er nok til at måske komme på 5. 6. holdet. Så I må bare sige til. Ha' en rigtig god fest. Hej. The heartfelt congratulations of the American people. 광명성 3호 2호기 위성 발사 성공. 12월 10일 평안북도 철산군 소일 위성 발사장에서
운반 로켓 은하 3을 통한 광명성 3호 2호기 위성의 발사가 성공했습니다. 위성